Martin forsvarer sig i første omgang. Og lad os se. Øj, der er en, der kommer et langskud, og så er der ballade for alvor. Øj, en voldsom ulykke der. Meget, meget voldsom ulykke, gående ind i den her lange kurve, sving 3. Og lad os lige se, hvad der sker der. Jeg synes, det ser meget, meget vemmeligt ud. Det, der sker, var det Matsushita. Jeg er ikke sikker. Her er det med nummer 8 nu, Luca Giotto, der er i front. Nu har vi safety car. Spørgsmålet er, om vi får et rødt flag.